Jonas, du har højre kant, ikke også? Og så gør vi det her. Mathias, du har venstre kant. Ja. Høj, du har central midt. Og så... Og så Rasmus op til. Og så Oscar Strand til job. Det vil sige, vi har vings nu, ikke også? Du er midt og forsvarer stadig. Så er det Siv. Jeg tror ikke, at Sivak ville ramme det op nu med hans ben. Så derfor så går han ind på centralen midt i stedet, som er højt. Lige så ikke lidt sammen. Så skal jeg ikke gå på grundsiv, så løb jeg løb i starten. En gang til, vi sidder. Så altså, Simon er, jo, Simon er dig, og Simon er central midt bag. Ja, jeg siger faktisk, at du kommer op central midt bag det. Det er også. Men i og med, at du ikke kan løbe for stærkt, så lægger du den til. Ja, så kører jeg, og så går du med frem. Så skal jeg ikke, have sådan. Hallo, Tanja! Hallo, der skal kæmpes for det nu!